bare blæser væk. Nu har vi fundet et hulsted. Der er ikke så meget plads. Så nu prøver vi på at finde vores gruppe igen. Prøv på at lede. Kun mig. Og ja, vi er omkring ja, vi kan sagtens finde ud af. Så mangler vi frostbånd og nogle der gruppe væk. Her har vi lige fundet en masse hus, som vi kunne finde på. Vi vil igennem skoven. Igennem skoven. Det bliver vildt. Jeg har aldrig været vand for. Hvad? Nu har de holdt den her. Nu har det åbnet igen. Vi ser, hvis jeg er tilbage. Skynd dig videre til de andre. Jeg går igennem her. Vi ses. Det var sgu da skide godt. Vi skal gemme mig igennem sådan en. Vi skal gemme mig, hvis vi kan. Kender den her vej? Og som I kan se, er der et tyrlandskab, og det kender vi. Men hvor de andre er, det er et spørgsmål. Ved vi ikke. No. Spørgsmål er tid. Og hvornår vi finder hjem, og om vi når at dø. Jeg har min telefon med, jeg kan ringe til min mor. Ja. Det kan du. Nej, fordi der er ikke noget net her. Jeg har net for min. Jamen, det har jeg også. Men altså, når der ikke er helt præcis den net, vi skal bruge, kan vi ikke ringe. Så ja, kan du lige komme på den? Ja, så er det mig der. Nej, vi skal ikke slå, vi ser bare når vi er fra vildt. Nej, men det er fedt. Det er sgu da fedt hår alligevel. Ja, vi skal jo have fedt hår. Skal vi lige tage en selfie? Så er vi tilbage igen. Det er vildt. Vi har allerede fundet ud af, hvor vi er henne. Ja. Vi ved, hvor vores gruppe er henne. Vi er på vej tilbage til vores... Ikke, hvor vores gruppe er henne. Ikke helt, men jeg har set ryggen. Vi kan skynde noget. Ja. Og vi håber, det er tomt, fordi nu... Det er det! De der! Ja, vi fandt vores gruppe. Tag det. Nu har vi nemlig været væk i 2 timer. 3 cirka. Som I kan se, har vi endelig fundet broen af det, vi skal. Så der var gruppen! Endelig! Imens der er vand på mig, så vi har fået noget drik. Men vi har godt nok sparet.